Goddag alle sammen, det er Max her. I dag, der skal vi lave lidt sjov med min familie. Alexander Husum, han har lige lavet den her video her. Og det er sjovt, fordi det er faktisk en video, det jeg har skrevet op på mine noter, som han så lige fik lavet først. Mega ærgerligt for mig, men sådan er det bare. Så shout out til ham. Jeg nakker den idé i dag. Så i dag, der har jeg allieret mig med min mor. Og det, der skal ske, det er, at jeg skal gemme mig i min families hus. Og se, hvor lang tid jeg kan være der, uden at blive opdaget. Og så skal jeg selvfølgelig lave lidt sjov med dem. Så for at break it down. I morgen, der har jeg et tidsrum, hvor min far, han skal ud og hente min søster. Det vil sige, at de er ikke hjemme. Men det er min mor. Så jeg får besked i morgen, og så gælder det bare for mig, at komme så hurtigt som muligt derover. Så jeg tænker bare, at vi lige spoler hen til, at jeg løber totalt kaos ud af døren. Hvor satan. Det bliver på det hængende hår, det her. For satan, ja, der væltede jeg så lige også. Au. Nej, ingen tid at spilde. Hold da op, Max, du er i dårlig form. Ja, skynd dig, mor, kom. Gå væk med dig. Ej, du kan ikke være der, skat. Jo. Nu laver vi lige nogle memoer her også. Connection is broken. Med faren og jeg, de er på vej tilbage. Ej, hvor er det klamt. Hun bliver så bange. Ej. Under hendes tøj. Vi har 2 spionkameraer, mor. Ja. Dem sætter vi op nu. Okay. Den optager nu. Tror jeg. Hun sidder altid her i sengen. Ja. Så dig sætter vi her. Sådan der. Så har vi nummer 2. Kuglepen. Hvor optager den hen? Der. Den optager nu. Okay. De er her meget tæt på. Okay, mor, nu skal du høre. Jeg går under sengen nu. Ja. Og så kan vi skrive sammen. Skynd dig under sengen. Du skal jo regne med, at hun sætter sig oven i den seng der. Du tror ikke, du skal ind over i den anden side? Ej, Max, de kommer nu her. Oh my god. Ej, mor, du giver mig stress. Ja, men de er jo lige lidt. Det kan jeg se. På kamera. Jeg går ned til kontoret. Ja. Super. Vi ses senere. Ja. Tænk, vi klarer det her. Det forstår jeg simpelthen ikke. Okay, nu er du bare håbe på, at nej, ikke sætter sig lige her. De er nu. Der er en prinsessepude her, jeg kan tage. Lige om lidt, der skriver til mor, at hun skal få Naja heroppe. Den dummeste video nogensinde. Hvis man like og subscribe. Kom nu, Naja. Nu må vi alligevel være lidt tid. Vi skal rende af her. Så kan vi lige se, om der er noget her, man måske kan trille ud af sengen. Så det ligner noget fra en gyserfilm. Et stykke slik. En pakke linser. Det kan godt være, at jeg er nået under sengen og det hele, men planen den går stadigvæk ikke helt som forventet, som det jo tit er med skjulkamera. Fordi jeg mangler stadigvæk, at hovedpersonen dukker op. Min søster. Men lige nu ser det sort ud. Bestil McDonald's. Jeg slukker lige lidt for jer, fordi jeg tror, der går et stykke tid. Og mens sandt ikke også lige mine forældre beslutter sig for at spise aftensmad midt i det hele, alt imens jeg er ved at blive sindssyg under sengen. Det er 1000 grader under den her seng her, jeg aner ikke hvorfor. Men I kan lige få en roomtour. Her har vi min prinsessepude, der ligger på. Hvad sagde hun? Anyway. Det er jo det. Jeg har nu lagt 1,5 time under min søsters seng, og jeg beslutter mig nu for, at det er på tide, jeg begynder at larme lidt for at prøve at lokke den frem. Selvfølgelig uden held, der kommer ikke nogen. Men pludselig sker der noget.
vurdere til, at min spionkamera stadig virker. Tilbage til hulen. Måske jeg lige skal i hjemme. Hey yo, what the fuck? Kan du ondt, du? Det ser fint nok ud. Men hvordan kommer en mor ind? Jeg har nu lagt 2,5 time under Najas seng. Der er faktisk gået så lang tid nu, at min spionkamera de er løbet tør for strøm. Og det eneste, der er sket, det er, at min familie tror, der er kommet et dyr ind i huset og går rundt og leder efter det. Så jeg får mor til at lokke far ud og gå en tur, så Naja hun er alene hjemme i huset. Og i alt held, fordi Naja er så bange for lyden op på værelset, så filmer hun nu en snap-video til hendes veninde, så vi får stadig ikke at se hendes reaktion. Jeg er fucking søger, jeg kan ikke mere. Nej. Ej, jeg begynder så at græde. Nej. Ej, jeg får det helt dårligt. Jeg skulle lige til at kigge under sengen, og så er der noget, der bliver kastet. Jeg begynder at græde lige nyt, jeg mener det. Og jeg dør bare, nu står jeg her. Og jeg føler, at der ligger nogen under min seng. Jeg tænker, vi er blevet til at ringe til Naja nu og få hende herhen, så pranken kan køre videre på far. Hej, hvor er du henne? Jeg er løbet væk, hvorfor? Er du løbet væk? Ja, hvor er du henne? Du er på overvågning. Nå, okay. Hvor er du løbet hen? Ja, jeg er på vej tilbage med dig. Der er fucking mennesker på mit værelse. Hvad laver du hos os? Jeg skulle lige forbi, bare ud og gå en tur. Okay, men... Svær, jeg mener, at du har lagt dig på min seng. Nej, jeg er lige kommet nu. Der er grund til, at filmer. Jeg fik alt på video. Jeg kan ikke. Du. Hvad for noget? Det er dig. Nej, jeg er først lige kommet nu. Jeg kan stå og filme og så ringe til dig. Sig til jeg så dig løbe væk. Nej, sig til mig, dig. Jeg er den vej. Yes! Ej, nu skrum lige med mig. Jeg har lige stået dernede og grædt. Nu kommer far og mor snart Har du hjem. bare for hele dagen? Ja. Hvorhenne? Under din seng. Nej! Jo. Ej, jeg gik op, og så skulle jeg til at kigge under, og så kaster du noget. Ja, det var derfor, jeg kastede. Mit liv, altså mit hjerte, det er væk. Du skal hjælpe mig nu med at køre den videre på far. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg laver, men jeg skræmmer bare jer. Ej, altså jeg... Det er ikke sjovt, jeg fik alt på video, jeg vil dø. Okay, nu gemmer vi jer her, og så lige med, der kommer far op. Nu er på vej til at vise far videoen. Der er jo ikke noget linde. Det er gjort, da du har bevæget den der, så er den faldet ned, og det så ind af. Hvad fanden er det? Det lyder som om det er noget i radiator eller hvad? Hvad laver I? Det er din højtaler, mand. Nej, det er din højtaler, nej, hvad siger du? Hvorfor har jeg sådan noget fornemmelse? Ved jeg ikke alt? Kan du ikke se? Nej, ved du hvad? Da vi gik op ad en trappe, så sagde jeg, nok lige Max han ligger et eller andet sted. Jeg ved du under seng. Lad du under sengen. Vidste du det godt? Nej, jeg vidste ikke, før han kastede det der slik, så jeg løb jeg grædende ned der. Så må jeg løbe efter hende. Du har sgu da lagt længe her, eller? Jo, det har jeg. Ja. Ja, for det. Jeg var derude og kigge rundt om huset, og jeg tænkte, hvad fanden er det, der larmer? Så synes jeg også, det var mærkeligt, sådan som det larmer.
I'ma run it